Yep. Velkommen til folkens. I dag optager vi sgu ned. Optager? Jeg ved ikke. I dag kører vi Arma 3 style. Det gør vi faktisk. Vi optager jo, faktisk. Det var mærkeligt at sige. I dag optager vi Arma 3. Nå, det gør du. Ja. Anyway, vi har siddet og spillet i... Vi har spillet det sidste uge tid nærmest. Ja, men i dag har vi så spillet en time, to? Ja, to, noget den stil. Ja. En del. Ja. Men så blev vi træt af det, fordi jeg var på dårlig server med dårlig ping. Ja. Så det er Arma kendt for. Ja, når man skyder efter en mand, så står han i virkeligheden 4 meter mere til højre, fordi den har ikke lige registreret, han rent faktisk har gået lidt, så blev vi lidt mobs. Så den FPS, som der kan komme til at være, da det er slemt. Ja. Så vil jeg finde en vej, inden vi kører ind i et eller andet. Ja, styr på det. Ja, ja, men vi spiller King of the Hill. Hvis I ikke kender det, så er... Luk din mikrofon døde. Det er sådan en fed ting, Lukas mikrofon, der er begyndt på. Det er sådan... Jamen, jeg dør lige. Så... Det var mindre uheldigt, det der. Yes, hvor kom vi fra? Det er et game mode. Ja. Eller, ja, en missions mode. Som... Ja, det er en missions script and art, hvor man kan gå i level. Og det virker på de fleste server i det her. Så kan du gå i level, og du kan få penge, og så kan du have perks. Og på den måde kan du få våben og så videre. Du er op for Blue 4 og Independent kæmper mod hinanden om at capture en zone og nå 100 point. Når du når 100 point, har du vundet. Pointene de står nederst til højre, som jeg kan se. Ja. Der står sådan en lille person-agtig noget. Det er hvor mange mennesker hvert hold har i zonen. Og så står der nogle point, og de point de skal så op på 100. Og det skal lige siges, det våben vi bruger, det er en SPMG begge to. Altså et af de nye LMG'er fra den nye Marksman DLC. Yes, og hvis I undrer jer over, der er sådan en Marksman emblem ude i højre side på mig, så fordi jeg ikke har købt DLC'en, men på mystisk vis har jeg fået våbnet alligevel, så ja. Har ikke nogen begrundelse, det har jeg bare. Længe leve ting, der for at balancere det for alle, I guess. Det er meget mærkeligt. Og på et tidspunkt, jeg ved ikke, ja, der kom den, det var den der. Så kommer der sådan nogle Marksman emblemer ud over hele skærmen og dækker alt hvad jeg kan se. Jeg har ikke set nu, så det glæder mig til at se. Altså er det sådan lidt når man trykker Shift P eller hvad? Nej, det føler ikke, jeg kan sagtens se samtidig. Men det er ikke skide godt hvis man står lige midt i krigen, så det er ret forvirrende. Ja, jeg har købt bundle lige her forleden. Ja, for Luke? Lad os bare komme med det tower på højre side. LMG skytte på venstre side. Kom, følg mig. Det er alligevel, jeg har ikke fået googlet 338 kaliber endnu. Så jeg ved ikke lige hvilken millimeter det er. Hvilken millimeter. Men jeg mener ikke det er, jeg kan ikke huske. Nej, jeg tror det er 308, som der er Fuck, det er fedt det her. Er det der flere, er to ovenpå. Jeg blev ramt. Jeg går lige i dækning og... Jeg tror lige, jeg ligger med noget. Det der, det blev... Jeg fik en enkelt. Det blev sgu lige lidt aggressivt i det. Ja, de har i hvert fald... De har også i hvert fald suppressed, det må man sgu sige. Hvor er døren, den er der? Run! Åh, jeg er nede. Okay. Jeg blev smadret af C4. Kan du komme ned og... Rej. Kan du komme ned og reparere mig, som jeg plejer at sige? Ja. Kan jeg egentlig ikke lukke de der... Det er meget noget. Nej. Jo, det kan du. Normalt, mener jeg. Det er så fælde. Ja, det er også lige meget. Jeg tænker mig at google det på min telefon, indtil du har... Jeg er altså i gang. Nogen siger, man ikke må bruge telefonen, mens man kører. Jeg er imod det. Ej, det siger heller ikke, at du ikke må bruge den. Det siger bare, at du ikke må tale i den. Ja, okay. Det var også lidt underligt, fordi der er ikke noget, der siger noget imod, at du ikke må sms. Okay, når man prøver at se kald... Er det 338, eller hvad? Mathias? Jeg kan ikke huske det. Hvad står der oppe i hjørnet? Tryk F eller et eller andet? 338, ja. Okay. Om det er slet ikke nødvendigt at klikke F, så længe man skyder, så er det godt nok. Der står Lincour Magnum her, blandt andet. Ja. Kan man så finde ud af, hvad millimeter skud den skyder med? Hvis jeg går ind på den, så... Det er selvfølgelig forskelligt længden, men altså... Okay, jeg sidder bare lige og plukker vinduer lige nu, fordi der er ikke sådan... Normalt okay. Plejer der at stå... Okay, du. Hvad hedder det, vi passer... Det ved jeg faktisk ikke. Nej, det har jeg vist ikke engang fået sagt til dig. Nå, men vi passer Kaspers hund i den her weekend. Nå, nu igen?
Ja, åbenbart. Hov, der ligger døde mennesker herude. Ej, hvor fedt. Bullet diameter 8,58 millimeter. Det samme som 0,338 inches. Så, og jeg mener det bullet diameter, det er ikke case diameter. Altså diameter. Mener jeg, fordi der er... Altså, jeg ville nok umiddelbart faktisk hellere have haft en MX rifle, fordi at den kan man sætte på semi-auto. Ja, okay. Det er rigtigt nok, men... Kan du huske, hvad er det 408, at en intervention er? Jamen, det kan jeg nemlig ikke huske. Jeg mener nemlig, det er 441, men jeg er ikke helt sikker. Ej, det synes jeg ikke. Det synes jeg ikke, jeg har set før. Jeg kan lige prøve 408. Høj, jo, det passer fint, for det er en K-Tag, som er et andet ord for den. You are using a premium contain... bla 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 bla. Åh, nu kæft. Jeg ved det. Men hvis de har så meget imod, jeg bruger det og bare skal smide reklamer i ansigtet, hvor man kan tænke bare sige, at jeg ikke må bruge den. Altså. 10,4 millimeter. Shit, Nicke. Så det er faktisk næsten 50 kald. No shit. Ja. Wow, noget er lige sprunget i luften. Hvad, Luke, er du snart tilbage? Jeg er tilbage på basen lige nu. Lige er ankommet. Okay, okay. Er du død, eller hvad? Nej, jeg holder stand her. Der er andet problem her. Et eller andet faggot står og skyder på mig. Jeg tror bare, jeg køber en SPM igen. Jeg vil godt lide den. Jeg er stadig pissed over det. Hahaha! Jeg kan bare slukke Riam, så koster det ikke nogen penge, vel? Luke. Op på tårn 4, ikke også da? Der blev det lige flægt. Fedt. Jeg er på vej tilbage. Med gratis nyt våben. Fordi man kan bare restore sit gamle gear. Ej, så det er gratis. Så ved den, hvad du sidst har haft. Jamen altså... Godt. Oh, der var en mand der. Der er en helikopter, men jeg tror bare at køre. Er der flere kaliber, du skal have regnet ud? Nej, det er i øjeblikket. Jeg ved, hvad man regner kanoner i, hvis man skal måle kaliber. Fordi hvis så bliver det sådan noget med 1, og normalt så plejer man jo skrive komma et eller andet ved kaliber. Jeg ved, at man så måler kanoner i sådan... Skriver for eksempel 2, komma... Jeg fik en mere. Ja, det jeg. Så ham lige løbe rundt i hjørnet, så var jeg bare sådan, hvad er delen? Og han er bare standardvåben. Mathias, altså, skriver du ikke til slutningen af i år? Nej, jo. Der kommer der Star Wars. Nå. Tja. Ej, jeg er lidt spændt på at sige, hvad de har kommet. Altså, sådan Mickey Mouse, der render rundt med laservåben, det... Jeg kan ikke huske, at min far han sagde det. Hvad så, drenge? Skal I ind og se Fit Moon og Mingo Aus, der skyder med laservåben? Blå rumskib? Og det lyder bare top fancy. Men LMG. Der bliver skudt udenfor. Jamen, jeg kører forbi den lige nu. Hej! Kan du komme og heal mig? Var det dig, der røg i luften der? Jeg blev slået ihjel af en pistol, 9mm pistol. Der står en udslået ihjel af en PO7 9mm. En mini. Kan du heal mig? Jeg ligger inde i branden. Så er det nok lidt dårlig idé. Okay, jeg forsøger om lidt. Jeg skal bare lige have lastbilen til at forsvinde. Jeg vidste, det ville ske. Der er så meget lys rundt omkring her fra brændende ting, og så jeg kan ikke engang have night vision til. Så tæt det af. Ja, det har jeg også gjort nu. Det er simpelthen, jeg bare blev blindet totalt. Jeg tænker på, måske skal vi prøve at tjekke nogle af helikopter nu. Se om der er nogle fede nogle med miniguns. Bare lave kontakt. Hvad var det, vi skulle tjekke, Luke? Tjek det ud? Ja, kontrollere det ud. Synes du selv, det er mening? Men ja, egentlig, vi skal ikke tjekke det ud. Det her er jo sygt i hovedet. Altså, hvorfor skal de bare proppe de der markader lige i ansigtet på mig? Jeg magter det ikke. Vi skal ikke tjekke det ud, vi skal... Kontrollere det. Og vi skal omskoles til helikopter. Som sergeanterne, skorstræk sergeanteleven, vil sige. Gider den fucking lastbil, der ikke godt bare lige at forsvinde i et hul. Ja. Jeg overvalgte bare Stormtårn 4. Kunne du ikke lige vente på mig? Jamen, den der fucking lastbil, den forsvinder jo ikke. Hey, den forsvandt. Yay. Men det gør du også. Er det for sent? Ja. Åh. Er du sikker? Ja, forholdsvis. Ja, det... God damn it. Det var med lastbil. Koster hele 500. Ah, dækning. Der var en mand, jeg ville skyde. I det, jeg går om bag ved ham, så bliver han selv skudt.
op fra tårnet, så er jeg bare sådan, væk! Fordi så kan de jo også se mig. Køber lige en bil. Kæft, hvor det er tungt at rende rundt med alt det her lort her. Må lige se. Jeg vil gerne lige være sikker. Mm. Øv, det var dig. Fordi nu kom den igen, mens du står bag mig, så... Tårn 4 ser umiddelbart clear ud. I hvert fald øverste del af det. Ja, jeg har lyst til at lidt videre. Nu tager jeg kommer med. Jeg går til første person. Gør os. Egentlig så, jeg ved ikke hvordan det vil se ud det her. Fordi vi har jo goggles nu. Jeg kan ikke huske hvad det hedder, men du ved dem der, hvor der man kun har sådan, ligesom night vision goggle. Men hvor det bare kun er det fra det ene øje, ikke? Mm, ja. De har et eller andet specielt navn, har Emil fortalt mig. Åh, hold kæft. Der holdt carbon. Åh. Jeg tænkte, er det disco? Det var rimelig fucked up, det der. Ha, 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 stand alive, stand alive. Åh, fordi jeg tænker, jeg ikke har noget, Hvis du bare spotter for mig, så skal jeg nok... Åh, lige krabbe, det var meget tæt på det der. Skal vi komme væk? Der er ikke mere på tårn 4, bare løb. Hvad var det fra det der? Godt spørgsmål, men det lander lige bag os. Der er noget oppe i himlen. Det kan jeg skyde. Ja, udover det. Vi er vant til, jeg bor i Danmark, goddammit. Hvad har vi her? Lykke Danmark. Ja, wildcat. Skal vi se at skyde os endnu? Ah, det er der spil af skud. Helikopter, Mathias. Mathias, helikopter. Jeg er lige ved at finde den. Kommer mig. Nå, den er lige landet, eller hvad? Ja. Ender med kjælt. Jeg kan ikke se en dart herfra. Skyder du? Ja, jeg skyder også. Okay, hold inde. Jeg skyder bare ekstra. Jeg fik en, jeg ved ikke om der er flere. Jeg skyder bare for... Hvis der er nogen, så følger de så i hvert fald ikke trygge. Åh, der er flere. Det var mig. Okay. Det sidste to skud, det var mig. Op, den er helt ned. Det var ikke mig. Helikopter kill assist. Lidt op, ikke? Helikopter. Ja. Ja, 6. Holy crap, kom væk. Away, de det fedeste er, at vi ikke om det er skadet af det her. Ingen mening. Hvis man kunne danse, hvis der var en kamp til at danse, så ville jeg gøre det. For helvede! Det giver jo ikke pjernes, det er ingen. Jamen, det er night vision. Ja, det irriterer mig. Det gør det ikke bedre, det de skruer stadig. Han fik mig. Du har en fucking Blackfoot, det er en fucking helikopter. Han er level 60. I got you. Shit. Det var han meget uenig i. I got you. Hvor det lyst. Det er jo totalt disco det her. Ja. Håbbrøn er på tør for. Ja, jeg ved. Håbbrøn er på tør for lemons. I was left to my own divine. I see.